God morgen, ven. Så bliver det sørme torsdag morgen. Og jeg håber, at du er kommet godt i gang med dagen. Giv den gas. Måske med træningen. Kom ud og gå en lille tur måske om morgenen her. Ved af lufthunden. Eller løb måske en lille morgentur på 5 km. Men kender du den her følelse med, at man står om morgenen. Og nu, ho, nu er det pludselig blevet koldt. Ens bil er kold at stå ind i. Det dukker på ruderne. Man kan ikke lige overskue at tage på arbejde. Man kan ikke engang overskue og skulle og løbe en tur eller være en lille smule aktiv udenfor, selvom det er pragtfuldt vejr udenfor lige nu. Solen står højt ude på Østerbro, hvor jeg sidder lige i øjeblikket og er klar til at træne mine kunder. Så du skal tænke rigtig meget på, at selvom det er koldt, så er det vigtigt, at man sørger for, at man kommer ud og være aktiv, fordi når du først har været ude, og så kommer hjem igen, så kan jeg love dig for, at du har den fedeste følelse i kroppen, den er følelse med, at du har fået god energi til kroppen, du føler, at du har overskud, nu kan du pludselig give den gas på arbejdspladsen. Det kunne være jo, at du startede morgenen i dag, eksempelvis med at stå en time tidligere op, end du plejer. Så tager du ud og går der måske en god gang en ret gårtur. får lidt vind på næsen, mærker kulden, ramme dit ansigt, kommer hjem igen og kan virke mærke, at du har fået banket din puls op, du har fået god energi til kroppen, og du har faktisk kickstartet din torsdag morgen på en frisk start. Så prøv at tage de her ting med dig, og være positiv omkring det her med, selvom det er koldt, så kan man altså godt lige snuppe en tur øh, udenfor, og få lidt god, frisk energi til kroppen. Så øh, jeg vil ønske dig en fantastisk dejlig torsdag, og så øh, kom kom ud og giv den gas. Hej.